Jesper, vi har i L2, som du nok ved, lavet nogle målinger omkring en stjerneforbindelse og en trekantforbindelse. Og ja, som sagt, så var der vil de andre komme lidt nærmere omkring noget fasebrud i en stjerneforbindelse, og det samme ligeledes i en trekantforbindelse. Og jeg vil gerne tale noget mere omkring en stjerneforbindelse. Som vi nok ved, så ved vi, at vores spænding i en stjerneforbindelse er kvadratrot 3 mindre end UN. Og nemlig vores målinger, det viser det samme, for vi har målt 396 i vores spænding i UN, og så har vi over vores resistans har vi målt 248. Derudover så viser vores beregninger også, at vores spænding over vores modstand, altså resistans, den er 229. Ligeledes er det vi har målt over vores strøm, den er 0,43 ampere. Og vores beregning viser 0,41 i hvert fald. Men så vil gerne komme lidt mere omkring noget fasebrud i L3. Jeg vil så snakke om stjerneforbindelsen her, som vi kan se. Når det er, at L3 bliver afbrudt, så får vi så en serieforbindelse mellem L1 og L2 med to resistanser den her gang, fordi den anden L3 er blevet afbrudt, og dermed også den tredje resistans. Og der kan vi så se, at vi har to resistanser med 560 ohm, og vi har 400 volt over de her to faser her, som bliver fordelt over de to resistanser. Og jeg vil nu vise nogle resultater for at se, ja. Der kan vi se her fasebrud L3 afbrudt. Vi har målt UN til at være 396,13 volt, og vi har målt spændingen over resistansen, som er 238,9, og strømmen 0,427. Og det er selvfølgelig før fase 3 er blevet afbrudt. Der er ikke noget forkert. Så den helt forfra igen eller noget? Jeg tror, hvis jeg sagde noget forkert. Her har vi fasebrud L3 afbrudt, hvor vi har målt UN til at være 396,13 volt, og spændingen over resistansen 238,9, og så har vi strømmen gennem den her serieforbindelse her til at være 0,427 ampere. Og så har vi beregnet os frem til, at spændingen over den ene resistans er 198,1, og det er det så også over den anden resistans. Og så har vi så strømmen i kredsen, som er 0,354 ampere, og en effekt på 140 watt. Og vi kan så se her, at der er betydelig forskel, når det er, at man fjerner L3 fra den her stjerneforbindelse her. Så bliver spændingen og ampererne, eller spændingen og strømmen og effekten mindre, selvfølgelig. Og så vil Thomas så snakke om trekantsforbindelser. Ja, nu har vi så en trekantsforbindelse, der er opbygget af 3 ens impedanser på hver 560 ohm. Og som vi kan se, så har vi har lavet nogle målinger, hvor vi får en netspænding på 396 volt, og så har vi målt strømmen over de to impedanser på henholdsvis 0,7489 ampere og 0,8835 ampere. Og her ses, at strømmen er mindre end netstrømmen, helt nøjagtigt kvadratrot 3 mindre.
Og vi har også lavet nogle beregninger, som viser, at vi får en spænding over impedanserne på 396 volt, og en strøm henover impedansen på 0,708, som så igen er kvadrat over 3 mindre end strømmen i netstrømmen. Ja. Og vi ser, at vi har beregnet effekten hen over de 3 impedanser til 485,8 watt. Og det har vi regnet ud fra at tage strømmen i netstrømmen herover og gange med spændingen i nettet på de 396 gange kvadrat over 3, og så gange cosinus til 1. Så får vi effekten ud af det. Så nu vil Lasse tale lidt om, hvad der sker, når vi har fasebruddet i trekantsforbindelsen. Værsgo, Lasse. Mange tak. Jo, og kører vi lidt længere, så vi kan se vores resultater. Og der har vi jo så et fasebrud i L3, og hvis vi tager vores originale trekantsforbindelse, som Thomas snakkede om, har vi her med den ene Z1, der sidder her, og Z2, der sidder mellem L2 og 3, og Z3, der sidder mellem 1 og L3. Men hvor i vores scenarie, så afbryder vi jo så L3, som medfører, at vi vil få en parallel forbindelse, hvor at vi har Z1, der sidder mellem UL1 til L2, og så har vi så Z2 og 3, der sidder i serie over den samme spænding af UL1 til L2. Det medfører jo så igen, at strømmen, der er over Z1, den skulle være den samme, som hvor den var tidligere. Det kan vi så også se på vores målinger, at de er ens, hvorimod strømmen i seriekredsen, den bliver jo så væsentligt mindre i forhold til, hvis man målte over modstanden alene, fordi før der havde vi 400 volt hen over hver modstand, nu er der 400 volt over begge modstanden til sammen. Og det giver jo så selvfølgelig en lavere strøm, som vi også kan se på beregningerne her, med de 2 forskellige strømme. Og så kan vi så se netstrømmen, som så er beregnet til 1,061. Der kan man så også igen se, at fordi at den ene resistent, eller den ene impedans, den bliver fjernet, så får vi igen et mindre wattforbrug, men det er ikke lige så drastisk forskellen, som det var tidligere, hvor vi havde en stjerneforbindelse, hvor du fjernede den. Og man kan så se, at vores tal varierer i forhold til vores beregninger. De varierer i forhold til vores målinger. Det medfører jo selvfølgelig, fordi et måleapparat, vi har brugt, det har en 0,5% usikkerhed, hver gang vi måler. Og vores impedanser er indstillet med måleapparatet, så allerede der har vi en 0,5% fejl. Og så igen, hver måling, vi laver, er med en 0,5% fejl, som cirka kan forklare de forskellige tal, vi har. Og derfor kan vi så konkludere, at vi holder fast i den teori, vi havde netop, at som Thomas sagde, i trekantsforbindelsen, var netstrømmen, den var lige med fasestrømmen gange kvadrat 3, og ved stjerneforbindelsen, som Hassan snakkede om, der var det netspændingen var lige med fasespændingen gange kvadrat 3. Og tak for den gang.